Goddag. Rigtig glædelig jul. Og ja, godt nytår så. Altså man tør jo næsten ikke sige det længere af frygt for at jinx det hele jo. Hvert år har vi ønsket hinanden godt nytår, år efter år efter år, og hvert år er det blevet værre og værre og værre. Altså jeg er nået til et punkt, hvor jeg sådan lidt, har vi overhovedet brug for et nyt år egentlig? Altså, kan vi ikke nøjes med et brugt 2013? Det kan vi da godt. Eller selv et 1995, hvis det er i god stand. Altså, vi har jo allerede tøjet. Prøv at tænke på, hvis vi kunne få et år, hvor vi alle sammen vidste, hvad der ville ske på forhånd. Hold kæft, det vil være nice. Vi er jo nået til et punkt nu, det må vi bare se i øjnene, hvor man ikke vil have, at der sker nye ting, fordi man ved, at alt nyt, der sker, det er noget fucking lort, altså. Glem nytårsforsæt. Hvad vil du forbedre i det nye år? På nuværende tidspunkt, så er jeg egentlig ret glad, hvis vi kommer igennem 2026, og amerikanerne ikke har invaderet Grønland, og russerne ikke har invaderet Bornholm. Altså, det vil jeg betragte som en succes på nuværende tidspunkt. Jeg har siddet i de her taler år efter år, og sagt sådan nogle ting som, okay, kan det blive skøre? Nej, det vil man jo ikke kunne finde på, det her. Og imens har 2025 bare været sådan lidt, hold lige min monster. Fordi det er sådan en type 2025 er. Jamen, vi lægger lige 2025 ud med. Vi starter lige året med. Elon Musk, verdens rigeste mand, bliver sat til at stå for nedskæringer i det amerikanske budget, og vælger at starte med at skære i budgetterne til USAID, verdens største nødhjælpsorganisation, der yder medicinal og humanitær og fødevarehjælp til nogle af verdens fattigste mennesker. Altså, det er verdens rigeste mand, der tager mad fra verdens fattigste mennesker. Okay? Er det Lars von Trier, der instruerer det her lort, eller hvad? 2025 blev også året med store teknologiske milepæle. Det blev i år, at AI-firmaerne løb tør for menneskegenereret indhold, de kunne låne ind i deres robotter. Okay, spændende. Men lyder Gillis nye sang ikke lidt bekendt? Lyder ChatGPT ikke som alt, jeg nogensinde har læst, eller hvad? Altså, på det så sindssygt, da jeg var 15 år gammel, der kørte der reklamer i biografen, der forklarede os alle sammen, hvor meget nogle små fucking 20-knægte vi alle sammen var, hvis vi havde downloadet en film på LimeWire, eller downloadet et musikalbum på Napster. Dumme Michael, jeg skulle bare have downloadet al menneskeskabt indhold nogensinde og loadet den i min robot. Så havde det været fint jo. Der er ikke noget, der skriger 2025 mere end de der tech-oligarker, som jo er verdens rigeste mennesker, der i verdens største firmaer, der har verdens mest brugte platform, som har den mest avancerede teknologi i hele verden, og som tilsyneladende er hævet op over alle former for regler om ophavsret, men som tydeligvis ikke aner, hvad de skal bruge det til. Nej, men prøv at se min AI. Den har genereret en video af nogle kaniner, der hopper på en trampolin, som I alle sammen lige troede var rigtig i 5 minutter. Okay, but why? Prøv at vi har alle sammen siddet i 10 år og trykket på bittesmå firkanter med billeder af trafiklys og fodgængerovergange, og bilerne kan stadig ikke køre selv for helvede. Nej, men vi har faktisk lavet en robot, der kan hjælpe dig i hjemmet. Ja, hvis der sidder en fucking stakkels fyr i et callcenter i Mumbai og styrer den jo. Det er så mærkelig en tid, vi lever i. Det ene øjeblik, så kan du læse en artikel om folketingspolitikere, der prøver at udskamme nogle af samfundets fattigste, fordi de søger julehjælp og har den forkerte religion. Dagen efter, så kan du læse en historie om, at mange danskere spiser så meget i juledagene, at de er nødt til at ringe til akuttelefonen. Ingen udskamning. Hvordan fanden er magtens sigtekorn indstillet på dem, der ikke har nok at spise, i stedet for dem, der spiser så meget, at det koster vores fælles sundhedsvæsen penge? Altså, jeg kan ikke. Det er som om alt er blevet sådan warpet, forskruet. Man er sådan nødt til at, altså, hvordan fanden, fra hvilken vinkel giver det her mening? Prøv 2025, ikke? Det var året, hvor Troels Lund Poulsen blev populær. Få mig ud af det her fucked up escape room! Okay, kan vi ikke som minimum så bare få lov til at høre de optagelser af de mennesker, der ringer ind til akuttelefonen, fordi de har spist for meget? Please, kan I ikke bare udgive det som podcast her 1. januar? Hjælp! Jeg tror, jeg har fået en overdosis sovs. Det er bare fordi, kan man dø af hjertekødsygdommen? Send en ambulance! Mit røvhul er eksploderet! Skal det lyde sådan her? Men vi er jo nok nødt til at forholde os til, at 2026, det bliver et valgår. Desværre. Du skal ikke kigge sådan på mig, det er ikke mig, der besluttede. Altså, det er bare... Jeg gider det heller ikke. Altså, fordi vi ved alle sammen godt, hvad det betyder. Det betyder, at de næste 8 måneder fra nu af, så skal der bare køres uendeligt meget på udlændinge og muslimer. Det er den eneste måde, du kan vinde et valg i Danmark på, det er ved bare at tæske løs på en eller anden stakkels minoritet.
Og det er jo på trods af, at Dansk Erhverv lige er kommet med en rapport, der viser, at der er kommet ca. 22.000 nye sosu-assistenter i Danmark siden 2015, men 21.784 af dem er udenlandske statsborgere. Det er stort set alt sammen. 15% af alle ansatte i det danske sundhedsvæsen er udenlandske statsborgere. Udenlandske statsborgere bidrog i 2024 med 12% af Danmarks bruttonationalprodukt. Det svarer til 361 milliarder kroner. Så nu vil jeg gerne sige noget til alle jer, som I aldrig nogensinde vil høre en dansk statsminister udtale nogensinde. Tak. Tusind tak til alle jer, der kommer udefra til vores land for at arbejde. I udfylder fuldstændig væsentlige, essentielle funktioner i vores samfund, og vores dejlige samfund vil aldrig fungere, hvis ikke I var her. Tusind tak. Når der bliver udskrevet valg her en gang i foråret, så har statsminister Mette Frederiksen været statsminister i 7 år. Og hun vil jo så gerne være statsminister igen og lede en ny tredje regering. Til sammenligning er det lidt sjovt, at hver gang Donald Trump snakker om, at han gerne vil have en tredje periode, så er alle sådan lidt, han er en diktator, det er fuldstændig sindssygt, så længe kan man ikke være præsident. Nej, det kan man nemlig ikke. Fordi i USA, der har de regler for den slags. Det har vi ikke i Danmark. Nej. Du kører bare med det. Ja, tag os med i graven. Jeg tror, jeg har fået en overdosis Mette Frederiksen. Skal det lyde sådan her? Så i det valgår, vi går ind i nu, desværre, der tror jeg, at vi alle sammen vil have fordel af at mentalt forberede os på at afvise alle de falske modsætninger, politikerne vil kaste efter os de næste 8 måneder som en fucking flodbølge af faces. Nej. At Danmark støtter Ukraine har ikke noget med fødevarepriser at gøre. Vi udstyrer simpelthen ikke Ukraine med våben lavet af fars. Nej, vi kan ikke sende nogen kriminelle udlændinge nogen som helst steder hen, bare fordi vi træder ud af menneskerettighederne. Det eneste, der sker, det er, at vi alle sammen mister vores menneskerettigheder. Nej, dit liv og problemerne, som du har, bliver ikke løst af, at vi er nederen over for hvilken som helst anden gruppe det nu er, du tilfældigvis ikke kan lide. Det virker på begge fløje, det her. Det er ikke sådan, at vi kan være nederen for en lille gruppe, og så løser det alle problemerne. Det kommer ikke til at ske. Nej. En stemme på det ene eller på det andet parti er ikke automatisk en stemme på den ene eller på den anden fløjs ekstreme variant. I året, der kommer, der tror jeg bare, at vi alle sammen er nødt til at huske på, at bare fordi verden går at lave, så behøver vi jo ikke følge med. Rigtig godt nytår, og bevare min bare røv.